sportslige udvalg har jo egentlig det overordnede ansvar, kan man sige, i forhold til de ting, der ligesom skal besluttes omkring det sportslige EFB. Det vil altså spillere og rekruttering, og det vil altså arrangering af træningskampe, og hvad der ellers sådan skal røre sig i dagligdagen. Og i øjeblikket er det jo primært omkring det at rekruttere spillere, vi sådan har mest fokus på, fordi vi skal have sammensat et slagkraftigt hold til den nye sæson. Og det, der jo egentlig sker der, jamen, det er jo, at det primært er trænergruppen med Niels Frederiksen i spidsen, og så mig selv, der jo ligesom kommer med emnerne og er lidt ude og scoute på spillere. Og så i udvalget, jamen, der diskuterer vi jo så kontrakter, budgetter, hold, sammensætning, positioner med andet. Og så er det jo ligesom Søren Poulsen og Leif Thomsen, der indstiller til bestyrelsen i forhold til, hvilke rammer vi har arbejdet ud fra. Nu står transfervinduet lige for døren. Hvilke forventninger har I til det? Forventningen er jo, at vi skal skabe et hold, som har minimum samme niveau som det hold, som vi i princippet har spillet med i den forgangne halvsæson her. Og det ved jeg godt, det er jo et eller andet sted en relativt stor ambition at lægge sig selv på skuldrene, når vi har præsteret godt i den sidste, specielt sidste halvsæson, men også selvfølgelig, hvis vi tager Europa med i den forgangne sæson. Og vi ved, at den Peter Andersen, vi ved, at den Kian Hansen, de forsvinder. Men vi er fortrøstningsfulde, og vi fornemmer jo et eller andet sted også, at EFB har fået en position, så vi i hvert fald får mulighed for at hente spillere for også en hylde, der er lige en anelse højere. Men det er klart, der er jo altid noget, økonomien skal forholde sig til. Så i øjeblikket, jamen, der er vi i en fase, hvor vi forsøger at finde så mange kvalificerede emner som muligt, før vi sådan ligesom begynder at gå ind i de konkrete drøftelser omkring kontrakter. Ja, hvilke positioner er det, I sådan, har øje på og gerne vil forstærke på? Du nævner selv Peter Andersen og Kian Hansen. Er det en af mulighederne? Jamen, det er det jo. Man kan sige, hvis vi sådan starter lidt på højre bakken, hvor Peter har været, så er vi relativt fortrøstende, eller vi er meget fortrøstningsfulde, skal man jo sige, med Ryan, som jeg synes har vist, at han absolut har niveauet her på det sidste. Og så sådan primært højre bak er egentlig ikke der, vi kigger efter noget i øjeblikket. Så er det klart, hvis vi tager bagkæden sådan mere sammenset, jamen så er der jo både en Kian og der er en Dave, der stopper der foruden Peter. Så i og med, at vi kun har taget en god sind nu her, jamen, så skal vi selvfølgelig også antalsmæssigt finde spillere, som kan gå ind og spille på de positioner. Så lige nu er en af vores primære fokusområder, det er selvfølgelig at finde en midtstopper, som måske også kan spille en bak eller noget. Men det er det primært. Derudover, jamen, så er det jo klart, så vil vi også gerne forstærke os lidt længere fremme på banen. Og her snakker vi mest en midtbanespiller om, så det skal være en kant eller en offensiv orienteret midtbanespiller. Det er sådan lidt, hvad vi har mulighed for ligesom at finde. Er det så udviklingsspillere, I er ude på kig efter, eller er det spillere, der kan gå direkte ind i truppen og forstærke holdet? Som udgangspunkt er det spillere, der skal kan gå ind og forstærke holdet. Og det skal forstås sådan, at det skal være spillere, der i hvert fald er meget tæt på kan være start 11-spillere. Og når man siger start 11, så ved vi godt, det kan være kampe, hvor de selvfølgelig bliver nummer 12, 13 eller 15, fordi vi har jo, skal vi huske, vi har jo også en rigtig god trup i forvejen, så det bliver jo en hård konkurrence, som de skal op imod og spille sig ind på et stærkt hold, men det er som udgangspunkt ikke spillere, der skal bruge nu siger jeg et år eller to år, men selvfølgelig kan vi også komme i en situation, hvor der lige pludselig er et stort talent, som vi siger, okay, det her, det kunne være en god case, ligesom vi har gjort med en Jeppe Andersen, ligesom vi har gjort med en Ryan, og hente ind og så sige, jamen, I bruger det næste halve til hele år for at spille ligesom ind i varmen. Du nævner selv Adi Gomes. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvad han er for en type spiller? Jamen, Adi er jo sådan måske i Danmark en lidt atypisk spiller, fordi han er jo egentlig gået i et ikke super elitært miljø i måske lidt for mange år, kan man også sige, i og med at han har været i de lavere arrangerende rækker. Han har spillet i Herlev i anden division i en del år, og så har han så de sidste 2-3 år været i HB Køge, hvor han selvfølgelig virkelig har udviklet sig og virkelig har fået smag for topfodbolden. Og man kan bare se med det potentiale, han har, selvom han trods alt er blevet 25, jamen, så er der stadigvæk nogle områder, hvor han kan udvikle sig helt ekstraordinært. Men han har nogle fysiske egenskaber, han har noget speed, han har noget fysik, og så har han selvfølgelig også nogle fodboldmæssige egenskaber, som gør, at jeg synes, han er en rigtig, rigtig spændende forsvarsspiller. Og når han bliver skolet lidt mere og kommer til at leve i et topprofessionelt miljø, så tror jeg virkelig på, at han kan blive en profil i Superligaen.